Hej, jeg vil prøve at forklare jer, hvad kognitiv terapi er. Formålet med kognitiv terapi er at afhjælpe følelsesmæssig lidelse og andre uhensigtsmæssige adfærd, som hæmmer vores livsudfoldelse. Den tænkning og kognition, der har givet retningen sit navn, er det centrale mål for terapeutisk intervention. Kognition betyder altså, at man prøver at tydeliggøre det, som er i ens sind og ens tanker. Vores reaktioner på hændelser, de er stærkt påvirket af den måde, vi betragter hændelserne på. Ved at tappe den indre kommunikation, kan man opdage de tanker og overbevisninger, som i det store hele bestemmer den følelsesmæssige reaktion, vi har på de hændelser, vi oplever. Det er ikke hændelserne, der direkte forårsager vores følelsesmæssige reaktioner. Mennesker, der har oplevet samme hændelser, kan reagere forskelligt. Så kun ved at undersøge hver enkelt persons syn på sagen, kan man grundlæggende forstå, hvorfor de reagerede, som de gjorde, og at de i nogle tilfælde fortsat lider under deres oplevelser. Så hvis vi her, som er sammen nu, oplevede noget, så vil vi reagere forskelligt på det, og det vil sætte sig i os på forskellige måder, fordi vores hjerner er forskellige. Mennesker, de forstyrres ikke af ting i sig selv, men af den betydning, vi tillægger tingene. Hvis noget ydre forstyrrer dig, er det ikke den ydre forstyrrelse i sig selv, men det er din bedømmelse af det, som sker, som skaber den smerte, du oplever. Kognitiv terapi lærer altså klienterne, at der altid er mere end én måde at anskue tingene på, og at deres synsmåde derfor i det store hele er et spørgsmål om at vælge. Den indre og den ydre kontekst er relativ, men du bestemmer udlægningen. Man kan også sige det på den her måde, det er din fest, og du bestemmer, hvordan du vil feste. Kunsten for os alle sammen er altså at ramme den mest hensigtsmæssige reaktion. Det afgørende for optimal adfærd er, at det vi tænker er i overensstemmelse med virkeligheden. Kognitiv terapi er baseret på informationsbehandlingsmodel, som går ind og analyserer de informationer, som vi får, og prøver at kortlægge dem i forhold til, hvor virkelighedsnært de oplevelser så er. Når vi bliver belastet følelsesmæssigt, er vores normale færdigheder i informationsbehandling tilbøjelige til at blive fejlbehæftet, fordi vi indfører en konsekvent negativ bias i vores tænkning. Så når vi ser nogle ting og oplever nogle ting, så kan vi i vores computer eller i vores hjerner fejlbehandle tingene, ligesom man ser det ved en computer. Hvis de rigtige ting ikke er tastet ind, så kommer der nogle forkerte svar ud. Sådan er det også med vores hjerner. I den her analysemodel, man bruger i det kognitive, den kalder man en diamant. Modellen den viser, hvordan vores tanker, følelser, kropslige fornemmelser og adfærd påvirker hinanden indbyrdes. Og man tager oftest udgangspunkt i tankerne. Den kognitive diamant ser således ud. Og den består, som sagt, af vores krop, vores følelser, vores tanker og vores adfærd. Og som regel, når vi er i et kognitivt forløb, så opdager vi, at vores krop, når vi mærker godt efter, det kan være svært for nogen at mærke deres krop, men som regel så slader den om noget. Enten kan man få trykken for brystet, eller det strammer i halsen, eller man får ondt i maven, når man oplever noget følelsesmæssigt belastende. De kropslige følelser, de kropslige fornemmelser, kobler vi til vores følelser. Og følelserne fortæller os, om vi er vrede, bange, kede af det, får væmmelse. Og de følelser går igen op og påvirker vores tanker. Men ved at kortlægge kroppen, følelserne, tankerne og den adfærd, vi har, ved at spørge ind til det og få lavet den her kortlægning, som vi skriver op på en tavle, så finder vi ud af, hvad er det egentlig, der er på spil,
og så får vi sorteret i, hvad der er af fejlinformationer i vores tanker, når vi nogle gange får de her fejlinformationer, men også hvad ligger der bag ved hele den måde, vi tænker på. Og når vi så finder ud af de ting, der foregår herinde, så er det koblet til vores dirigent, som sidder heroppe og styrer hele orkestret, som spiller herinde. Og det er rigtig vigtigt, at der er en god kontakt imellem orkestret, som sidder her, og vores dirigent, så der bliver harmoni. Dirigenten, den består af vores grundlæggende værdier, som vi har fået med os igennem vores opvækst. Så vores grundlæggende værdier har betydning for, hvordan vi reagerer på de ting, vi oplever, og på, hvordan orkestret kommer til at spille. Den her tegning, der har jeg prøvet ligesom at forklare det lidt på en anden måde. Hvis I forestiller jer, at det her det er en printplade, og når man har en printplade, der ikke er sat noget på endnu, og putter den i computeren, så kan computeren heller ikke noget. Jo mere der er på printpladen, jo mere avanceret det er, det vi lægger på printpladen, jo mere avanceret bliver computeren. På samme måde er det med det lille barn, at jo mere vi lærer det lille barn, jo mere vi påvirker det lille barn, jo mere vi giver det lille barn, og alt det vi lægger på, og hvordan vi lægger det på, får betydning for, hvordan det her lille menneske vil opleve verden. På samme måde som I har fået printet på jeres printplade, og for os, der er til stede her i dag, der vil det være forskelligt for os, hvad det er, vi har fået lagt på vores printplade, og hvad det er, vi kan trække på, og hvad det er, vi oplever som positivt og som negativt. I det kognitive kigger man på arv og miljø, og man siger, at arv og miljø er det, der påvirker og danner os som de mennesker, og det grundfundament, vi har til at bygge videre på, når vi lærer noget i livet. Lidt ligesom hvis man skal bage en kage, en chokoladekage for eksempel, så vil det være sådan, at selve dejen til chokoladekagen, det er vores arv, det er det, vi har fået med os. Miljøet, det er den ovn, vi putter det ind i. Så hvis vi nu tager en chokoladekage, putter den ind i ovnen ved den temperatur, en chokoladekage skal have, og i den tid, som en chokoladekage skal have, så vil vi få en chokoladekage, som smager godt. Men hvis vi nu tager en chokoladekage og putter den ind i en ovn ved meget høje temperaturer i alt for lang tid, så vil vi få en chokoladekage, som ikke har særlig gode chokoladekagekvaliteter. Og det vil sige, det er det miljø. Så vi har alle sammen noget arv med os, og så har vi et miljø, som påvirker os. Og i samspillet med det ender vi med at lande på det skematal, som vi giver os det, vi lever efter, og de skemaer, som vi putter i vores hjerner, og som vi lever efter resten af livet. De skemaer bliver de leveregler, som gør, at vi tænker, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, hvornår vi gør hvad. Levereglerne vil vi så trække på, hvis vi står i en kritisk situation og oplever noget voldsomt, så vil vi gå tilbage og trække på det, som vi har fået med os, og handle ud fra det og tænke om situationen. Og hvis vi kommer fra en god bageovn og har den gode chokoladekageopskrift og er velstimuleret, så vil vi løse opgaven i en kritisk situation på en måde og tage den med os på en måde. Men hvis vi har været særligt udsatte, så vil vi tænke omkring en kritisk situation på en anden måde, og den vil lære sig i os på en helt anden måde. Når vi så skal finde ud af, hvordan er det, vi har tænker om en kritisk situation, så er det, at vi er nødt til at gå ned og lave en analyse, hvor vi går ind i det her med kroppen. Hvad fortæller kroppen os? Hvad er det for nogle følelser, vi har i forhold til det, vi oplever? Hvad er det for nogle tanker, vi får på det? Og hvad er det så for en adfærd, det medfører? Og det er den kognitive analyse og den model, som beskriver og som sikrer, at vi kan komme ind bagved. Og der er jo nogle metoder, som vi kan anvende i forhold til det her, men det er grundmodellen i det kognitive. Det, man også taler om i det kognitive, det er jo, at vi har alle sammen et trusselsystem. Og trusselsystemet, det er vores amygdala, som sidder helt hernede i bunden af hjernestammen, og er her, fordi hvis der er fare på færde, og det er helt evolutionært, har vi haft med os altid. Og det er også derfor, vi stadigvæk kan blive bange for en lille mus, der løber hen over gulvet, fordi i gamle dage kunne det være rigtig farligt.
Så vores amygdala er det center i hjernen, som reagerer allerførst på nye ting og siger, skal jeg lige være bange for det her? Så har vi også et andet system, som er vores drive. Det er der, hvor vi får lyst til at gøre ting og handle og være aktive. Og det sidste system er det grønne system, og det er det beroligende system, som gør, at vi falder til ro og slapper af. Så hvis vi oplever noget, som er meget forskrækkende for os, så går det røde system i gang. Og de børn og unge, som er særligt presset, særligt udsatte, de er presset, og de er i det røde system. Og når man er i det røde system, så lukker man af for de andre systemer, og så lukker man faktisk af for indlæring og for at kan udvikle sig. Så hvis man er meget, meget i rødt system, så er man på overarbejde. Og det gør, at man faktisk ikke kan reagere i de andre. Drive-systemet, det er der, hvor man får gode idéer, man får lyst til at lave noget, man gør noget, man er aktiv. Men drive-systemet kan også, hvis man bliver for meget i drive, så er det, at man kommer i overdrive, og det kan for eksempel være elever, som ikke kan sidde stille, som overreagerer på alting, som har brug for at sætte alt muligt i gang og fylder rigtig, rigtig meget. Og hvis man som forældre ikke lærer at forstå, at når ens børn om aftenen kravler på væggene, så er det ikke fordi, de ikke er trætte. Så er det simpelthen fordi, de er overdrive og trænger til, at vi trækker dem ned fra væggene og får dem til at falde til ro. Det er godt at være i drive, men det er ikke godt at være i drive hele tiden. Det vigtigste herover er det grønne system, som er det beroligende system, og som er det, som får os til at lande i os selv, blive i os selv, som hjælper os, når det røde system bliver for voldsomt, når det grønne system. Men vi skal træne det røde system, og i dag ved man med mindfulness, at man kan træne det grønne system til at få os til at blive i ro. Så alt afhængig af, hvordan vores skemata ser ud, om vi er vokset op i et rødt, blåt, grønt system, og hvad der har fyldt mest for os, har betydning for, hvordan vi bliver som mennesker. Og derfor er forældrenes rolle så altafgørende for, hvordan vi udvikler os, for vores printplade, for vores system, vi arbejder i, om vi bliver reguleret i de her systemer, og hvordan vi klarer os, når vi kommer i skolen.